Ja, jeg er frisk. Altså, jo, det er det vel. Nej, Preben, skal vi ikke bare kaste os ud i det her åndssvage eksperiment? Lad os bare komme i gang. Ja, og nu ikke for stærkt, når du tænder for den, vel? Vi starter i god tempo, og så kører vi der lige op til tempo, du vil. Okay. Ja, jamen så synes jeg, du skal trykke. Måske kan jeg lige tage ved her først. Der er sådan en stang, du kan holde ved. Ja. Ja, tryk Preben, ja. Jeg trykker. Hvad? Ja, vil du lige vel? Det er jo også svært at gå stærkt i stiletter, skal jeg lige til at sige. Du kan ikke lide det. Du siger til mig. Jeg giver testen. Nej. Længe i stedet for bare til at have stiletter på. Det er godt, at jeg rigtig moderat tempo indtil videre. Ja, det er godt, at der er langfingre, der kan have store skridt, fordi det er lidt svært at hoppe, kan man sige. Hold da op.